Velkommen til Restaurant Krabben i Vallensbæk Havn. Restaurant Krabben er åbent hele året og er beliggende direkte ud til Vallensbæk Lystbådehavn med stor terrasse, hvor der hele sommeren serveres både frokost og middagsretter. Her kan du sidde og nyde aktiviteten i havnen til lyden og livet på havnen. Menukortet byder altid på friske fornyelser, men vi ved også, at vores gæster har deres favoritter. Derfor har vi beholdt krabbens populære retter og tilføjer jævnligt nye, spændende og smagfulde retter efter årstiden. Krabbens køkken arbejder altid med friske råvarer, udvalgt efter sæsonens aktuelle tilbud fra grønt kød og fisketorvet. Hver dag bærer vi frisk bundebrød efter helt egen opskrift. Lad havet og havnen danne rammen om næste fest. Vi tilbyder en af kystens bedste placeringer direkte ved vandet. Udsigten er fantastisk, og de fire årstider sørger for, at billedet aldrig er det samme. Når du holder din fest på Krabben, sørger vi for hele arrangementet med velkomstdrink og træretters menu. Restaurant Krabben. Vi glæder os til at se dig.